sidder der og smiler. Er Oscar kommet? Ja, han er. Hej, mit navn er Charlotte, og jeg underviser på Odder Musikskole. Jeg underviser børneholdene. Det er muslingerne 0-1 år, tumlingerne 2-3 år og spirevipperne 4-5 år. Så har jeg også karuselholdet, som er for 2. og 3. klasse. Vi leger en masse og bruger en masse sanseredskaber, f.eks. ærteposer, chiffontørklæder, alle sådan nogle ting, der er sjove at lege med. Karuselholdet er for dem, som skal finde et instrument, de gerne vil spille på, men ikke rigtig ved, hvad det skal være endnu. Så der bliver man præsenteret for nogle forskellige instrumenter i løbet af året. Vi glæder os til at se dig på Odder Musikskole. Signe, kom med, ja, hun er. Hun ser.